Når man som jeg har studeret i udlandet og har en søn, der har været udlandsdansker og en svigerdatter, der har kæmpet i årevis for at blive dansk statsborger, så ved man, hvor bøvlet det er at være udlandsdansker. Og det synes jeg ikke, vi kan være bekendt. Det skal vi have ændret. Og en af de ting, der skal ændres, det er, at man skal altså have stemmeret i mere end 2 år, efter man har forladt landet. Og det kan lade sig gøre, vi ved det. Det skal ske. Og den 28. august, der er jeg den, der skal tale om det emne, som ved i denne parlamentsdag på Christiansborg om 13. den 28. august. Så det glæder jeg mig til.